Hej. Spændende. Ja. Allerede nu. Der har vi en. Der skal sgu meget være. Karakter. God udstråling. Ja, wow. Hvem er du? Jeg hedder Live. Live. Ja, og jeg er 15. Så fint. Hej. Hej. Sofia. India. Live og India. Ja. Stærke navn. Tak. I lyder som sådan en eventyrprinsesse. Ja. Ja. Hvad siger familien til en ring i næsen? De er ikke så glade for den. Nej. Den er godt, da jeg fik ring i næsen, så min familie, de stod nærmest hånden af mig. Ja. Måtte jeg lige vende den rundt, kan du gøre det? Ikke endnu, jeg skal have en anden ring i, så kan jeg det. Det kommer. Det er meget godt, når man skal på besøg. Med far for at komme uvenner med din familie, jeg synes, det spiller for dig altså. Ja, det er muligt. Bare begynd. Okay. I look at you all, see the love there that's sleeping. While my guitar gently weeps, I look at the floor and I see it needs sweeping. Still my guitar gently weeps. I don't know why nobody told you how to unfold your love. And I don't know how someone controlled you. They bought and sold you. Ja. Yeah. Tak. Jeg synes, du er helt fantastisk, og du viser så meget retning bare ved den måde, du, du spiller på og synger på, og du har ikke nogen undskyldning for dig selv. Jeg elsker alt ved dig. Tak. Ja, du er noget af det mest bedårende, der har været i alle de år, jeg sidder. Du er noget af det mest, har noget af det mest ukomplicerede natur til stedeværelse. Altså, og det er en tidlig modenhed at bare være, som man er, stå lige der og være et ungt menneske. Altså, det ved jeg, altså, selvfølgelig skal der kæmpe jer. Ja, okay. Og mig, sikkert. Tak. Kæmpe jer for mig. Jeg bliver deprimeret, hvis jeg ikke får lov til at arbejde med dig. Mange tak. Tak jer. Ja.